Nej, det skulle jeg have filmet det der. Nej. Hallo. Velkommen til min ven af skater. Nova-drengenes kanal. Jeg vil være med at se det her fjes. Gå væk, altså. Altså, det er ikke mere, som det er lidt sådan dig. Den sjove skater. Den gode skater. Og den dårlige skater, som ikke er sjov. Og den anden gode skater. Som også er Danmarks bedste børnedans. Okay, hvad tid skal du til fodbold? Hvad? Shit, jeg skal skynde mig. Jeg har ikke glemt den fucking kamp. Vil du låne min cykel? Ja, kom. Kan du se det? Kan du se det? Ja. Ej, nu er det der. Jeg har lige sagt Anna som Danmarks bedste børnebokser, og så siger han, at han skal til fodbold. Se, kan du ikke slide? Se, skal du ikke lave noget? Lykke det. Nej, sådan jeg kan godt slide. Anders flækker mit ben også. Så skal du ikke være med til min ven? Den gode skater. Jeg har taget der, hvor Anders flækker. Kom her. Den gode Det skater. er lige på pause. Eller kanalen. Nej, jeg Det er det ikke. Det er Annie, der er den gode skater. Ja, det er mig, der ejer. Ja, men det er Annie, der er den gode. Ja, hvad så det er det mig, der ejer kanalen her? Ja, det er mig, der filmer. Det er mig, der ejer kanalen jo. Jamen, det er mig, der filmer. Jeg har helt selv lavet den, Tejl. Den her, nej. Ja, det er mig, der... Kanalen. Jeg kan sgu ikke sige kroner, vi har den til alle. Gøy! Du kom ind, Tejl. Ikke sige, det er dig, der ejer den. Serveren, Jeg har lagt video ind. så går vi bare på den anden. Ja, ja. Vi står lige og skændes. Nej, for nu er det, man kan lave den om. Hvis det er noget gods, der ejer. Oh my god. Fucking fanden. Jeg kan godt lide at bruge den om, hvis jeg altid ved det. Ja, det må jeg meget gerne. Okay. Så kan vi hjælpe dig, Gæt. For eksempel med den her. Jamen, video også. Ja. Hvad skulle jeg ellers gøre? Der står i hvert fald sådan noget 168, 69, 70. Nå. Det er fordi kanalen, der har også sådan en channel-video. Men kom. Se, skal du ikke lave noget sjovt? Hey, kig. Der er den gode skater, den sjove skater og den dårlige skater, der ikke er sjov. Der er en tropper, han ejer. Og den gode filmer. Det eneste, han ejer. Hvad for en... Sut skateboard, mand. Hvad laver du, G? Fik du den i klokkerne? Og ved du hvad, Julie, hvis du ser med, er du grim. Det ved han allerede. Se, hvordan han tager sådan tricks med. Så skal du ikke lave noget af det sjove? Nogle af dine sjove fails. News fail. Jeg kan ikke køre. Se, nu må du godt. Det er så sjovt. Kom så til. Ja! Tejl! Du ved godt, at hvis I kommer ind på kanalen, kan det være, at jeg trykker på alle mulige ting. Nej, det er bare, jeg er bange for, at I trykker på en eller anden ting. Kom nu til. Du kan jo også, hvad man ikke må. Du skal ikke sige, du må Så skal vi altså også lave nogle sange på et tidspunkt. Hvad skete der lige der, G? Hvad? Nej, jeg fik kun lige da han lå ned.
kan du ikke lave en langsom gengivelse? Slow motion. Kan du ikke lave en kan du ikke... Nej, er du dum, eller hvad? Jeg fandt på brystet. Men det så så sjovt ud af. Jeg fik det ikke. Ja, kom lige her. Nu skal jeg Jeg filmer. Hej Mia. Og jeg vil filme her. You can see my skate. Du kan se mit skateboard her. Han er bøs. Nej. Det er et rigtig godt skateboard. Ja, det er rigtig grimt, ikke? Hey, Det flækkede Janne. her. Lad mig vise dit skateboard-tøj. Se selv, du flækker. Smiler vi det, og Anders, lad os se dit. fucking bare malet. Og ja, sådan. Og vi siger hej til Nova-drengene, mine skater. Mine venner er en skater. Og her er ham, der har filmet.